vidste altså ikke noget, før vi i 1945 vågnede ved, at det var ved at være daggry, og der fløj maskiner lige op over taget. Jeg så tre maskiner første gang, og så kom der så en gang. Sådan skråt på gaden. Det kom derfra, så, og det siger mig, at de må have haft kurs mod Rødhuset. Så blev vi så enige om, at vi ville ikke gå i seng igen, men vi lavede morgentoilette, og så klokken 6, så startede vi, og så kørte vi. Vi havde jo ikke fået avisen endnu, og der var først radioavis kl. 12, så vi vidste ikke noget. Og så cyklede vi stille og roligt, som alle de andre, der skulle arbejde på det tidspunkt. Vi lå os sådan på sinde, at vi skulle passe på vores arbejde. Husk på, vi havde været igennem hele den arbejdsløshedsperiode. Vi havde jo set alt det her papir, der flagrede, men der var vi jo så storsnudet, så det rørte vi jo ikke med, for det var tydeligt. Selvom de havde oversat det gebrokkent, så der var ingen problemer med at læse. Når jeg cyklede på arbejde om morgenen, så cyklede jeg over Langebro. Jeg skulle til hovedbanen og tage toget til Holte. Pludselig så lå der en mængde kulbåde på hele kajen fra Langebro og ud til det, der i dag hedder Fisketorvet. Det var kulpladser, og de var pludselig fyldt. Jeg kørte uansastet ind til hovedbanegården. Og der så jeg en soldat. Han lullede bare ind. Der var ikke noget med, at vi skulle vise, hvem vi var, eller noget som helst. Han var der bare. Og så gik jeg ned, og så meddelte højtaleren. Alle linjer i nordgående retning standser ikke ved Østerport, Nordhavn eller Svanemøllen station. Og da jeg så skulle ud over herover, så kunne jeg roligt gå ind og sætte mig, og så kørte vi bare. Da arbejdede jeg som sagt i Holte, og så var det i foråret, der i april måned, hvor Holte Roklub skulle have repareret deres både, så de var tætte. Da jeg kørte hjem og aften, så holdt togvalgstationer. Og så gik jeg hjem, og så hjalp jeg min far med at lave mørklægningsgardiner, så at det var uangribeligt.
Vi havde meget stort arbejde med, hvordan vi fik dem til at sidde med færrest mulige tegnstifter for ikke at ødelægge maling. Der var ikke sådan råd til at købe ny maling, for vi vidste jo ikke, hvor længe de skulle hænge der. Vi vidste ikke, de skulle hænge der i 5 år. Og så klædte jeg mig om, og så gik jeg på danseskole, og så dansede jeg, for han havde også fået mig op.